Og internettet forsvandt, så man ikke vidste, hvad man skulle lave på computeren. Ingen vidste uråd, ingen havde den fjerneste idé om hvad der nu skulle ske. Udenfor havde man tidligere hørt noget torden og set noget regn, så muligheden for at gå udenfor var jo udelukket. Der var engang en dreng, som var en smule sær. Alle sagde til ham, du er så sød og kær, og du er også klog, du bliver sikkert millionær. Livet vil du klare helt uden besvær. Men drengen havde ikke rigtigt selv disse tanker. Han manglede et sted at nedsætte sit anker. Uden ryggrad stod han til at blive drænker. De siger det ligger i generne, og det kan man ikke forandre. Men han skulle prøve dumme ting, før det blev virkelighed. Han troede han havde ret og gav verden ren besked. Sidder bare og drikker i sin lejlighed, den ene dag efter den anden, og det bliver ved og ved. Pludselig faldt han